storebror. Så den der bil ikke kan flæske på? Nej, det er fast til. Kommer hjem og spørger, er det for varmt? Nej, det var varmt. Det var lige. Og vi kan tørre den varme ud i det oven i hålet. Det er da fordi, I er bange for, at det kommer regn. Det er lidt tyndt, ikke? I hår og munden. Kan du også have noget der? Piver. Har I noget mere, eller hvad? Jo, det er også lige at føle sig. Det er ulækkert. Thank you.
kommer garanteret op for andet. Ja, det er der, du er rettet.